Velkommen til Epilog 2023. Ja. Som I ved, så har vi været en tur i Norge, og vi har kørt, hvad var det, du regnede nu? Godt 2.300 km. Ja. Og som I kan se på kortet, så har vi været en del rundt. Vi har taget en del rundture. Vi havde base i Foss, ja. Og så har vi kørt ud derfra, og efter en uge kørte vi sydover. Ja. Og det er jo en anden måde at holde ferie på, end den vi har gjort hidtil, hvor vi jo sådan har flyttet os hver dag fra sted til sted. Der har vi haft base i Voss i 7 dage. Ja, 7 måneder. Ja. Ja. Og der er sådan lige nogle plusser og minuser ved det, som vi lige vil prøve at kigge lidt på. Altså for det første, så skal man sørge for at lave sin base et sted. Hvis man vil overnatte 7 steder, så skal det i hvert fald være så stor en by, så den ligesom har et eller andet, den kan tilbyde. Ikke? Det skal altså ikke være sådan en lille flække. I vores terminologi, i vores optik. Sådan som vi ser det. Ja. Altså det her, det er jo vores erfaring og vores ting. Ikke? Vi gider ikke stå og lave mad og alle sådan nogle ting. Så byen skal have et udvalg af restauranter, man kan gå ned og spise på. Og så skal den have nogle seværdigheder, kan man sige, eller i hvert fald nogle muligheder for at komme lidt ud fra byen, ikke? De der dage, hvor vi så ikke kører. Nu valgte vi jo ikke at tage tog til hvad hedder det så? Flom, fordi det var så mange turister der. Så valgte vi at gå en tur, som ingen havde planlagt, som noget vi kunne gøre, hvis der blev tid til det. Og det blev der lige præcis den dag, hvor vi egentlig skulle have været dernede, ikke? Ja, for os er det meget fint ikke at have en fast planlægning, fordi du er også nødt til at kigge på vind og vejr. Ja, og det er jo fordelen ved at bo et sted, det er, at man kan kigge på vind og vejr og sige, vi gider altså ikke køre en lang tur i dag, fordi det bliver i en stor regnby. Ja, ja. Eller det regner måske i den retning, så lad os køre i den retning. Ja. Det er jo sådan noget, man kan. Ja. Og i Vestlandet regner det bare, både i den retning og i den retning. Vi fik oplevet Vestlandet, som Vestlandet er mest. Ja, det var fint. Så det gør jo ikke noget. Nej. Det er jo fint nok for os. Det er ikke noget problem. En anden fordel ved at bo samme sted, det er jo, at der er lidt mere ro på, når man både skal afsted om morgenen og kommer tilbage om eftermiddagen. Du skal ikke pakke sammen og køre og pakke ud. Du har det hele pakket op i hele ugen. Ja. Vi skal ikke have det hele med hver eneste gang, vi kører. Eneste dag. Så vi skal bare lige have os selv med. Det var noget af det. Det var faktisk rigtig fint. Ja, det var faktisk rigtig fint. Det kunne vi godt lide. Men det kræver også bare noget plads. Ja. Og nu havde vi lejet en rigtig fin lejlighed i vores... Ja. En rigtig fin stor lejlighed, faktisk. Den var heller ikke billig. Nej, den kostede det samme som at bo på et hotel en lille uge. Ja. Men vi valgte bare ikke at bo på et hotel, fordi for det første, når vi prøver noget andet, og for det andet, så er der lidt mere frihed i at have dit eget sted, kan man sige. Der er et køleskab, hvis du vil have en øl til om aftenen. Du er ikke afhængig af at gå ned i hotels reception og købe. Eller, Så det har været rigtig fint, og så lå den jo også rigtig centralt i vores linje til torvet og sådan noget. Ja, det kan man så sige. Det var rigtig fint. Det er jo rigtig fint, i stedet for at lege en hytte, som lå et par kilometer udenfor. Ja, som vi også har haft kigget på. Ja, det var godt, vi ikke gjorde det i hvert fald. Det var gjort det pænt. Nu er nemmere at gå ned i byen og spise, og så kunne man få en øl til maden, uden at skulle tænke på at skulle køre tilbage også. Ja. Så det har været faktisk alt i alt en rigtig fin tur. Det var nogle fine ruter, vi havde fået planlagt, og vi har fået set nogle af de mindre veje over. Også de helt små, kan man sige. Ja, den blev fængt med køer og deslige. Ja, det var så lidt en mister, ikke? Ja. Jeg vil lige sige, inden vi går videre i vores tur, det er jo en af negative ting ved at bo samme sted, som vi har snakket om, det er, at så bliver du også, altså så er du indlagt til at sove i den samme, måske dårlige seng i 7 dage. Ja. Og det var en rigtig fin lejlighed. Sengen var ikke fantastisk til det, vi har brug for. Vi har nogle lidt irriterede, dårlige rygge i forvejen. Så vi kunne begge to godt mærke, at efter nogle dage begyndte vi at få ondt i nakken og imellem skulderbladet og sådan noget der. Og man kan så sige, at du kan jo også risikere et dårligt seng, når du flytter fra hotel til hotel. Det er også rigtigt. Men så er det dårlige seng på ved at sige en måde. Så flytter problemet måske bare et andet sted hen, så det ikke... Ja, det er noget af det, vi har snakket om, at det var måske
det er en af de negative ting. Hvis det er en dårlig seng, du kan også være heldig, det er en fantastisk seng. Ja. De ture, vi har kørt, der har vi jo sådan set forsøgt sådan noget nyt at planlægge det hjemmefra. Ja. Via den der basecamp. Og der har jeg måske begået den fejl, at jeg har planlagt turen med start og slutpunkt samme sted. Så det vil sige, når vi så kører ud, og kører vi, følger vi ikke lige helt nøjagtigt den rute, som GPS'en viser, når vi har loadet den ind. Ja, så siger den jo, så beregner den nye rute, og det vil sige, så laver den lynhurtigt en beregning, som siger, at du kan lige vende her hen og dreje igen, og så køre tilbage til udgangspunktet. Så har vi løst opgaven, ikke? Men vi vil jo gerne ud og se den tur, så jeg skulle nok have lagt enten nogle vigepunkter ind, eller delt turen op som en tur ud og en tur hjem. Ja. Ja, det kan vi ikke vide, om det er... Men jeg synes, det har fungeret godt med at komme de der afstikker afsted. Ja, altså at finde afstikkerne har vi, det var rigtig fint, indtil vi rendte ind i nogle køer. Og så, da vi skulle op til Tronåsen, der ville den faktisk lede os udenom, fordi der er et stykke der af grusvej. Ja. Og der havde GPS'en... Da jeg lavede turen på basecamp, der havde jeg jo stillet den til at slukke, altså det der med at undgå grusveje. Men GPS'en, den var stillet til at undgå grusveje, så det vil sige, den ville jo faktisk lede mig udenom i forhold til den rute, jeg havde planlagt, fordi den kunne godt se, at noget af det var grusveje. Ja. Så det skal man også lige tænke på, at de to ting står ens, når man kører turen, og når man planlægger den, ikke? Ja. Vi skal også passe på ikke at blive for forsigtige i forhold til grusveje, for der er forskel på grusveje, vil jeg sige. Ikke også? Altså, ja. Dem vi har været ude at køre på i år har ikke været fede. Nej. Men jeg tænker, der er andre områder, hvor det er okay, hvor man nok næsten ikke kan undgå det. Ja, det må vi jo se ad. Det er i hvert fald fortsatvis noget, vi vil forsøge at undgå. Ja. Det er... Jeg skulle helt sikkert. Altså vi kan så sige, at Tronåsen var lidt en træls oplevelse, og det irriterer mig grænseløst, at jeg vil gerne tilbage og lige tage den hele i viderekanten, men det kommer vi ikke. Nej. Og det er måske en af de øvelser, jeg lige skal lære af det her, det er at sige, det er okay, pyt. Ja, du skal træne dit pyt-game. Ja, jeg træner mit pyt-game. Det er lige meget. Ja. Nu har vi set den nogle gange, og jeg sidder bare og tænker, skulle vi bare have taget den yderste bane? Nå, pyt. Ja, pyt. Pyt med det. Ja. Ja. Ja, så har vi jo været med færger og den her gang, og der skal man jo spænde sin motorcykel fast. Ja, på de store færger. Vi har også været på rigtig mange færger, hvor man ikke skal spænde dem fast. Altså de små færger, hvor man lige sejler over et lille sund, eller, der skal de jo ikke spændes fast. Men når vi sejler fra Hirtshals til Christiansand, så skal de jo. Og der er vi simpelthen træt af det grej, de har hængende på færgerne, for det virker, halvdelen af det virker sgu ikke. Og, det gør det ikke. Så henter man en strop, og så virker den ikke, så skal man hen og hente en ny strop. Så det blev vi sgu enige om, at nu kører vi fandme. Mens vi sad op, vi var også kedet os, eller det vil sige, du gjorde. Ja. Så købte jeg sådan nogle stropper her, og det er faktisk, altså den... Det er jo en strop, og så kan man jo trække den ud, og når man så kører her, så kan den jo spændes op, og når man så skal have den af igen, så kan man lige løsne det der, og så kan den rulle den op af sig selv. Så sådan fire har vi købt. Vi har så først fået den nu, så vi kan først bruge den til næste år. Ja. Der er ikke så mange færger i Danmark, og vi kommer i hvert fald ikke ud sejle. 99 kroner, og så kommer de faktisk for et... tysk firma. Ordner vores egen, så vi tænker, det er kvalitet. Ja. Og så skal vi lige have lavet nogle stropper til at binde fast på motorcyklen, så det ikke er de der. Ja. Og så har vi simpelthen vores egen gear med. Nu gider vi ikke det der mere. Nej, det gider vi ikke. Det er hver cirkus hver gang. Ja. Frem og tilbage, og vi de skal spændes ordentligt fast. Ja. Det skal de. Hvad er der? Ellers er der så meget andet. Vi synes faktisk, vi har haft en rigtig fantastisk tur. Vi har haft en rigtig fin tur. Ikke? Altså som sagt, det der med, at vi har været ude at se nogle af de mindre veje, og det har virkelig været nogle køn ture. Ja. Sådan en tur som Nordsøvej. Det var godt nok en flot tur. Men også bare,
det er det, vi sejler over for at køre rundt om den halvø, der er ved Oda. Ja. Oda ligger i bunden af en fjord. Ja. ODDA ligger i bunden af en fjord. Og der plejer vi, når vi kommer sydfra og kører op, så plejer vi at køre på den østlige side af fjorden. Og det skal man også gøre, hvis man ikke har været op og prøve at køre igennem tunnellerne, hvor der er de der store, fantastiske rundkørsler ind i tunnelen. Det er altså syn for sig selv. Det er mega. Og henover broet, hvad har vi? Men nu har vi set det tre-fire gange, at vi kørte igennem nu. Og så fik vi oplevelsen der. Og køre over på den anden side. Ja. Den vej er for os, tit når vi skal den vej op, så er det kun et spørgsmål om transport. Nu har vi jo ligesom set vejen frem og tilbage flere gange. Så vi kører over på den anden side og kører op til Utne og sejler over i stedet for. Så kommer man ikke igennem de der sjove tunneller, men til gengæld så er vejen bare... Der er næsten ikke trafik, og de er meget bredere vejene. Og de er faktisk meget rare at køre på. Vi har jo set den anden side. Ja. Det er jo ikke sådan, at man skal lade være med at se den anden side. Det er ikke fordi, den er træls at køre på, den er bare... ja, den kører sådan her ind og ud, og der er faktisk rigtig meget trafik. Ja. Det slipper vi for på den anden side. Det er fremover, hvis nogen så skal forbi det, så tager vi den vestlige side af den fjord, og så sejler vi over op i Utne. 100%. Det er ikke sidste gang. Nej. Der går nok noget tid, før vi skal den vej igen. Ja, nu tager vi herovre i Østlandet næste gang. Det er det, vi har snakket om. Vi har siddet og kigget, hvor har vi snart ikke været så meget i Norge. Det må så være Østlandet. Ja, og så... Altså i Nord-Norge har vi jo kørt på de 8 veje. Så kører vi i Østlandet, så næste gang så tager vi Trøndelag, eller Midt-Norge, som det også kaldes, og så... Ja, nu må vi se, hvad vi kan... Ja. Ja. Så vi er slet ikke færdige med Norge? Nej. Det er, så er der nogen, der spørger os, hvorfor vi ikke kører sydover, ned til Østrig. Og, altså for det første, så har vi været i Østrig. For det andet, så er der er faktisk ret langt til Østrig. Før, altså man skal igennem et langt, flat Tyskland. Pænt kedeligt, inden man rammer Østrig. Kører du op til Norge, eller sejler du op til Norge, 50 km fra grænsen, der har du landskab, der siger... mega vildt ud i forhold til Danmark. Ja. Altså, så kan det godt være, at vi har noget regnvejr, men det kan være, at vi har ikke 40 grader, som man risikerer nede sydpå. Det har man ikke. Jeg vil heller ikke køre en lille smule regnvejr. Det er jo et spørgsmål om at have tøj på til. Ja. Og beslutte sig for, at det ikke er et problem. Vi har været i Østrig, og jeg synes ikke, at... nej. For os er det... vi kører nogle fortrinsvis. Ja. Og det er det, vi synes er fedt. Og vi kan forstå, hvad de siger. Ja. Også når vi skal have hjælp. Ja, det var rigtig fint lige at møde Jan der. Ja, det var det. Han var lige den helt rigtige mand til at hjælpe os. Han havde en forståelse for med motorcykler og sådan noget. Ja, det var det. Han var ikke en splice, og han var kæmpe høj. Og, ja, det var rigtig fint. Han fik lige hjulpet os med det der. Ikke? Og så hedder det Danske Vejhjælp. SOS Vejhjælp, tror jeg faktisk, det hedder. Jeg kunne ikke huske, hvad det hedder, men det hedder SOS Vejhjælp. Ja, det virker sgu ikke. Ej, jeg skal i hvert fald lige have det. Ja, der var noget, jeg forsøgte at komme igennem et par gange, men hvor det ikke virkede. Det skal jeg lige have styr på næste gang, hvordan man gør det. Ja, for det kunne jo være, at man fik brug for hjælp. Vi har en okay statistik. Nu har vi kørt, vi har kørt ture i. Det er den 10. tur, vi har været. Ikke alle sammen i Norge, men vi har så også, som sagt, været i Østrig. Eller stort set har det været i Norge, de fleste af dem. Norge og Sverige. Ja. Og det er første gang, vi har haft noget, der overhovedet minder om et uheld. Ja. Så det er, statistikken er okay. Ja. Der var ikke det, der var uheldigt, det var, at vi ikke lige... at jeg nærmest smadrede min ryg på resten af opgangen, så... Ja. Ja, havde du ikke gjort det, så havde det jo været en måske, ja, fint. Okay, ja. Så siger det jo heldigt, at det skete på der den sidste tur. Der skete jo heldigvis ikke noget med motorcyklen, så... Ej, fuck det. Pardon my friends, det er en maskine, det kan jo være meget. Der skete næsten heller ikke noget med mig. Nej. Men jeg fik kun nogle blå mærker, og den forstrukken skulder maskinen. Sådan er det. Ja, binde af Donald. Ja. Det er også meget rart at mærke sin grænse en gang imellem. Trunåsen var lige der. Trunåsen var måske. En grænse måske. Så irriterende. Ja. Men det vil jeg også, den vil jeg nok også betegne som sort piste. Altså, ja. Den skal man skulle køre op på som nybegynder. Nej, det skal man ikke. Så får man sin hvis, men, hvis man er to afsted, så kan den ene køre den, og den anden kan tage landvejen. Hvis, ja. Altså, ja. Det skal man jo helt selv om. Den er svær. Den er svær. Jeg kunne sagtens have kørt den i dag, fordi nu vil jeg vide, at hallo, der kommer ikke modkørende. Ja. Men pyt. Var det ikke bare det? Det var det. Vi siger tak
for deltagelsen, han har sagt, for dem, der har fulgt med. Og ja, vi glæder os til at lave en ny tur næste år. Det gør vi. Ja. Kør forsigtigt. Ja, kør forsigtigt derude.